Så er det Grænes tur. Rosinen. Hvor mange her udviklet? Okay. Jeg vil tale lidt om det, som vi alle sammen ved. Mit navn er Kane Hansen, og jeg er også udvikler. Jeg vil gerne præsentere 5 pointer for jer i dag. Først så vil jeg gerne forklare, hvorfor I skriver designdokumentation. Så vil jeg gerne komme ind på, hvorfor I skriver guides. Så vil jeg gerne komme ind på, hvem det er, I udvikler for. Jeg vil gerne fortælle jer, spørge jer, om I overhovedet er klar til den kritik, der kommer til at komme. Og til sidst så vil jeg gerne introducere et helt lavpraktisk værktøj, som I kan bruge her de næste døgn. Først og fremmest, jeg hader at se folk spille penge. Jeg synes, det er forfærdeligt at se på, og jeg synes, at problemet er, at det er et symbol på menneskelig engagement, og man bliver nødt til at forvalte penge med ansvar. Dertil så synes jeg, at det er super fedt, når folk bruger penge på det, og jeg synes, det er super fedt at se folk eksperimentere. Men hvad er så forskellen på det her med at skylde penge og at lave et eksperiment? Altså, der er en forskel, og i en videnskabelig sammenhæng, der handler det om det her med, at du har noget teori, som du gerne vil forsøge at afprøve. Du har en teoretisk hypotese, og du dokumenterer dine trædesten på vej frem til din konklusion. Og det her med dokumentation, altså i en software-sammenhæng, der er den konkrete kode, det er blot en skygge af det design, man har i hovedet som udvikler. Og hvis ikke man dokumenterer det her design, hvordan skal man så kunne forvente, at andre udviklere, der kommer på projektet, de ligesom kan gætte sig til, hvilken kat man havde i hovedet, da man sad og skrev sin kode. Og det resulterer i, at de forskellige udviklere, de finder på vidt forskellige katte, og de tænker, ja, jeg ved præcis, hvad det var for en design, du tænkte på, men det er urealistisk at forvente, at folk kan samle sig om en vision af design, hvis ikke man dokumenterer det design. Så nu man dokumenterer det, og du har de her store stakke med dokumentationsmateriale, og prøv at forestille dig, at du kommer udefra og kigger på dit eget projekt. Hvilken punkt vil du så starte i? Den højre eller den venstre? Altså, det er urealistisk at bede folk om at konsumere så meget. Så det, du har brug for, det er en guide. Du har brug for flere guides. Du har brug for guides til at installere. Du har brug for guides til at sætte et udviklingsmiljø op. Du har brug for en guide til, hvordan kommunikerer man overhovedet omkring det her open source projekt. Er det på en mailingliste eller på en chat? Så det vi gør, det er, at vi tager open source, vi dokumenterer det og gør det forståeligt, så du får forståelig source. Så laver du eksempler og guides for at gøre det genbrugeligt. Og det er så lidt af pointen, men det vidste I alle sammen. Alle udviklere ved det her. Men nu har I også nogle ord til at sætte på det. Så det er altså ikke nok bare at offentliggøre sin kildekode. Man bliver nødt til at dokumentere det, og man bliver nødt til at gøre det brugbart. Og hvorfor er det så, at vi ikke spilder penge her? Hvad er det, der er anderledes? Hvorfor er det her anderledes? Det er først nu, at det bliver muligt at stå på skuldrene af hinanden. Det er først nu, det er muligt at tage hurtigt, bruge det her system, kunne dykke ned i det og forstå systemet, og til sidst kunne bidrage til systemet. Og hvor er det så, du skal bidrage henne? Du skal søge dig selv på ryggen. Du skal finde ud af, hvad er det, som dig som udvikler eller din organisation har brug for, at det her system det kan. Og man kan ikke gå rundt og forvente, at udviklere eller organisationer løser problemer, som der ikke er interessante for dem. Og de her issue trackere, som man har, der holder styr på, hvad er kommende features, hvad er bugs i mit system, man skal ikke se dem som en to-do-liste. Der er ingen krav til, at du løser alle de problemer, der kommer ind i din bug tracker, men du skal bruge det som et værktøj til at kvalificere viden omkring det. Og så er der det her med at åbne op. Du skal ikke invitere til en fest, hvis du er bange for at åbne døren, når der kommer gæster. Altså, det ligger i det hele, og det kræver en omvendning. Det kræver en anderledes tilgang til ens projekter. Og i samme ombæring, transparens er ikke det samme som åbenhed. Der er en kæmpe stor forskel her. Og det kræver en kæmpe omvendning i en organisation, at begynde at forstå det her. Så det er meget anderledes. Men man skal ikke skyde gråspurve med kanoner. Du skal vælge dit værktøj. Nu har jeg fortalt, at man skal dokumentere og skrive guides, men det giver ikke mening at gøre omkring et projekt, som ikke eksisterer. Hvis koden ikke er der, hvad er det så, du skal skrive guides til? Så det er der min pointe, det er. Sørg for at vælge et værktøj, som giver dig mulighed for at have en platform, hvor du ikke har skåret dig selv muligheden fra. Og jeg må sige, hvis en i jeres gruppe, når I sidder og hacker i dag, har haft erfaring med GitHub eller Bitbucket, så vil jeg foreslå, at jeg begynder at bruge det værktøj her. Så jeg fortalte jer 5 ting. Jeg fortalte jer, hvorfor I dokumenterer jeres kode, hvorfor I skriver guides. Jeg har snakket om, hvem I skriver koden for, og jeg har snakket om I er klar til, at der kommer den her kritik. Og til sidst har jeg introduceret værktøjet til.
Jeg synes, det er super fedt, I er her i dag, og mange tak, fordi I bygger bro, og mange tak, fordi I flytter nogle grænser, som der ikke er blevet pillet ved i lang tid. Og tak. Jeg glæder mig til at have